Vi er hjemme hos Heidi og Jimmy, der bor her i Silkeborg. Jeg har lavet madplan til jer for 6 dage, hvor at hele udgangspunktet faktisk er at mindske madspild. Som jeg har indtryk af, synes I smider lidt for meget mad ud. Ja. Mere end vi gerne vil i hvert fald. Ja. Så, og så er der jo... Så de skulle gerne bruge sit dem skal vi nok have brugt i dag. Men vi havde lagt det, siden vi handlede ind der i starten. Netop fordi der er i øjenhøjde, så man husker, de skal altså bruges, så ikke de forsvinder. Man kan også lave det, kan være ungerne synes det var sjovt, at der var en kasse, der hed Spis mig. Som sådan en, her må I faktisk bare gerne gå ud og tage. Jeg er egentlig lidt nysgerrig på de der kikærter, fordi jeg ved, at vi har jo haft gode intentioner om at skulle bruge kikærter. Ja. Og de står stadigvæk ude i bryggerset, i skabsskuffen. Så en af retterne er for eksempel en karrysauce på kokosmælk og squash og gulerødder. Det bliver en blanding af skinkekød, man kunne også bruge kylling, og så suppleret op med kikærter, der kommer i sovsen, for at give en del mere fylde. Og kan I godt få jeres børn med på det? Ja, nu har vi jo gjort det i nogle år efterhånden, og så kommer det også an på, hvad vi serverer. Ja. Men når vi laver bolognese hjemme hos os, det er faktisk også på menuen, så er det med belugalinser og ikke oksekød. Og det er faktisk det eneste, vi spiser hjemme hos os, og vores søn vil slet ikke røre det, hvis der er oksekød i. Hvis der er for meget, det gælder både wraps og burgerbollerne, så kan I fryse dem ned. Også selvom der kun er en enkelt tilbage. Næste gang I så får wraps, og der også kun er en tilbage, så smider I den samme pose som den. Og lige pludselig så har man jo faktisk samlet en stak. Så generelt så kan man faktisk godt fryse? Du fryse nærmest alt. Ja. Ja, det er kun fantasien, der sætter grænser.